Men må jeg stadig godt tælle ned? Ja, hvis du vil. Yeah. Kom nu. Ja, 3. Det er min bøf i hånden. 3. Godt. 3, 2, 1. Nu. Hej så sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi sidde inde på Friheden sammen med Mip igen. Hej Løg. Og nu kommer de helt store nyheder. Mip, han har en ny kanal. Yes, og den synes jeg lige, I skal tjekke ud. Men efter videoen. Ikke nu. For I skal lige se videoen færdig først jo. Fuck. Mip, kom. Ja, jeg er med. Ja, han har lavet en ny kanal, og jeg synes, I kan rende og tjekke den ud efter videoen. Og så lige give en like på den her video her, som der også kommer ud på Mips kanal. For det er ikke kun mig, vi optager til nu. Så det er da rimelig chill. Men nu så kommer vi lige videre her. Jeg skal have en familie. Og derfor mangler jeg et godt familienavn til den. Så kan I være så kreative og så ud at skrive en lille kommentar med, hvad det kunne være. Det er fucking godt kørt, Max. Hvad det kunne være nede i kommentarfeltet. Det går være fedt. Ja, vi skulle lige forbi den her politistation, for vi har en Mip her, der er glemt at tage sin speed. Og han er så, fordi han er nemlig politiefterforsker, og han har med et sværd på mig, så vi håber på, at han ikke visiterer mig igennem episoden. Max. Max. Så drikker vi speed her, så bare. Ja, og så Lynet med Queen, ka-chow. Så bare tage bilen afsted. Yes, let's go. Vi skal bare rigtig døbe rundt i det her nu, så det bliver rigtig hyggeligt. Så det er... Vi skal have de vildeste skills med bilen her. Nogle skills med det, og så lige gennem PP, og der troede du lige, så... Ja. Jeg tænker på... Kan du gå ind over det hele, egentlig? Mener du? Kan du sådan åbne andres personers døre? Nej. Øj, satan, eller så skulle jeg da lige rundt og udforske lidt rundt omkring. Ja. Det kan det godt se, det er det lidt uheldigt. Ja. Se, nu er der en, der har skrevet Skavns ind, det er sgu fandme godt observeret det. Jeg tænker, Max? Ja? Skal vi ikke have et eller andet antal subs, likes eller sådan noget at gå efter i dag, hvor vi gør et eller andet specielt næste gang, vi laver en video sammen herinde? Okay. 100 likes, og så laver vi et eller andet specielt næste gang. Så finder vi måske ud af... Det kan jo folk jo skrive i kommentarerne på vores video. Det kan I også skrive efter, at I har skrevet et godt familienavn. Nu laver vi lige en storytime her, for hvem kan ikke lave storytimes? Faktisk, sidste video, den fik over 100 likes, det er fordi han har startet en lille YouTube-kanal op til jer, der ikke så den video. Der lavede de like på 100 likes, og så vil han starte en YouTube-kanal op, og det har han så fået. Men jeg vil lave lige en storytime her. For en uge siden, der kom jeg kørende lige stille forbi her. Og så tænkte jeg bare, jeg skal da lige kigge lidt på nogle træer. Så jeg kiggede lidt rundt, og så var der bare en Ferrari oppe i det der træ der. Ja, det var så komisk. Ja, der var en Ferrari helt oppe i toppen af det der træ, og vi stod bare alle sammen og glod på det, og det var mega sjovt. Ja, og så ham der ejede det, han stod lige hernede, og han var bare sådan helt... Ja, ham der ejede det, stod bare hernede sammen med en masse andre, bare stod og kiggede på det. Bare sådan lidt ind over i mine, måske giv mig min bil, please! Ja, så var det sådan, at jeg var helt den brændt op. Jeg fløj hele vejen op til den 4, sådan helt Superman og det hele. Og så fløj jeg hele vejen derop, og så samlede jeg den simpelthen op og gav den til ham. For Max, han er Superman! Det er rigtig heldigagtigt. Så det var alt for den her bitte storytime her. Nu skal vi til det der kaldes for en bank. Jeg ved ikke lige mange af jer, der kender det, men der skal vi simpelthen... shit, der kører vi lidt hurtigt. Ja, det er godt der skal vi simpelthen hen. Og jeg kan da godt se, at... Hvad skal vi? Skal vi have noget flag ind, eller hvad sker der? Nej, vi skal ind til banken. Okay. Den rigtige vej. Det var fordi, at... Au. Ja, det snakker vi ikke om, hvad der skete der. Nej, det så vi ikke. Okay, jeg skal lige finde ud af at gå forbi der med IF5. Men hvis man er tilbage i bankmand her. Hej med dig, kom forbi. Hold her, skal vi høre noget? Nej, det tænker jeg ikke. Vi skal hen og kigge på det rigeste spiller. Nej, han er da flot ham her. Han er da smart. Han er da lidt rich kid ham der. Ham kan man godt lide. Ham kan vi godt lide. Hej Sky. Hej Sky. Men det er bare det ude siden her, der står der faktisk, at jeg har fuld antal penge. Den mangler lige 0,001, eller hvad fanden det er. Ja, den mangler... For jeg har lige så mange penge. Den mangler 0,1. Sandgren. Wow, stop. Wow. Jeg har lige så mange penge på ham ude i siden. Men ja. Det bryder mig ikke om, så... Der er blevet scammet, det kan vi godt se. Get scammed. Yes, vi elsker at blive scammet. Serveren scammer ind, så... Han på serveren og spiller han. Det bliver rigtig hyggeligt. Og mig og Max, vi spiller hovedsageligt på Friheden 1. Så I kan jo komme ind og hygge med os, hvis der er vi ikke rigtig inde. Og bror
Borger-update, det kommer jo på fredag, så det er jo bare hype! Yes, nu Eller ved jeg ikke, undskyld, hvornår video kommer natten ud. til fredag, skal vi lige Natten huske. til fredag, ja. Så... Man ved ikke, hvornår om natten. Nej, For det nu ved skal man jeg ikke. lige tænke mig om her. Jeg har... Det er onsdag i dag, vi optager den her video. Ja. Jeg har en video til torsdag allerede. Så det kan godt være, at den her video den kommer ud på fredag. Og det betyder, at når I ser den her video, så er kommet borger-update. Og så er mig og Skype og blevet... er højst sandsynligt optaget en video omkring det. Så Yes. det skal I glæde jer til. Det. Ja. Og nu lægger serveren. Ja, det er. Så må vi lige lave den her. Ja. Den klassiske, Shit man kalder det. happens. Med der er folk, der skriver til en over Steam. Ja. Rip. Det var godt nok ikke det, jeg ville have gjort, men... Sky, hvorfor speedhacker du? Du speedhacker på min skærm lige nu. Hvad laver du, Sky? Hallo? Og så Åh, TP'er gør du det, bagefter. Ja, jeg er blevet visiteret. Ej, Get gamed. rip. Get Flying gamed. is not enabled on this server. Jeg røg også lige ud. Det- Ja, det er jo så kæmpe mega rip, det der. Det Så kommer jeg ind. er simpelthen bare ikke okay. Ham der, han skulle bare... Ja, se, nu er jeg i fængsel simpelthen. Og... Ja, forleden mig selv. Så nu tænker jeg lige, mens... Men Sky han så er det sidder... bare med at vente lidt der. Men Sky han lige sidder i spillet, så tænker jeg, så kunne jeg jo eventuelt lige gå hen og vise mit hus, hvor jeg bor henne, og sådan noget, hvad jeg bor i, så folk har en idé om, hvad jeg egentlig bor i, og hvad jeg egentlig laver, når jeg spiller herinde. At nu også skal skame ud af fængsel. Sådan til jeg også skal vise det frem. Det Hvem er det, der skriver til mig? Det tjekker vi lige her. Hvem er det, der skriver til mig? Det er... Men altså, jeg bor lige her, sådan cirka. Det er lige hen ved metroen til station 6, og så går du sådan set bare til højre. Og så kan du se, hvad hedder de her... It's game. Det er ikke noget hvad sødt, fuck det er de hedder, dem her SkyMax? Dem der er lys, der går langt op i helvede til op i skyerne. Pigons. Ja, Pikant, ja. Hen ved, hvor Værsing og Sagi, borgmesteren, han bor, og... Jeg ved ikke lige, Svig, tror jeg det er også, I don't know. Ja. Og Der er så lige bor det, jeg jeg lige- lige ved siden af nærmest, lige her. Og Ja, vi kommer lige hen og viser på min skærm også. for mit jeg har hus, haft det mere er hus. proppet, fordi der er lige en, der har valgt at donere en hel masse shit til mig. Arm og en masse dejlige ting, så tak til ham. Men nu, skal jeg lige stærkt. rulle ovenlysen. Så kommer han her, vi går gaden, og så kommer han, kan man bare køre ud lige her, og så hernede ved Sagis hus. Men det er sådan, så tænker man, jeg skal da lige ind her. Og så kommer man lige forbi, der er lige om der er Frederiks hus der. Hvor vi lige Og der- hen hey, der kommer Sky, lidt jo. grimt hus der. Men så kommer der et pænt hus her, med rødt og det hele, og det Ja, har men ham det er her så jo nice. også. Så Ja. det ligger. Shit, der er mange kister. Ja, prøv at Og se, det så er det bare... så legendekisterne, fordi det er mine. Yes. fedt. Skal jeg prøve at se, det er bare ren donationer, jeg lige har fået i dag, det her. Er det værste, det er jeg ikke har lyst til nu. Ja, det snakker vi ikke om, hvordan jeg kommer ud. Ja, det... Sky, prøv lige at se de her lækre guldsvær herovre. Ikke kig ned her omkring der, ikke kigger væk, vi gør lige sådan der, så kan man ikke se det. Skal jeg prøve lige at se ja, de her lækre kister, der står her? Nej, nu kunne jeg da godt bruge. Og dem her også, Du er jo ikke, der... for du er politi. Ja, men jeg bliver forbryder igen på et tidspunkt, Sky. Selvfølgelig gør det det. det- Jeg skal da prøve at være det hele, altså for YouTube-kanalens skyld. Ja, du skal da vise lidt frem med mafioso og alt det. hvad de forskellige ting kan, når der Ja. kommer borgere. Sådan der. Som, Ja, der er ikke så lige med, at jeg er blevet tapet til politistationen, men hvorfor? Det har der ingen, der er nogen, der ved. Hvorfor? Jeg blev bare lige pludselig tapet, så det er lidt uheldigt. Ja, det er rip. Det er ikke fordi, jeg blev løsladt, fordi efter jeg sad i den her jail, så... Nej. Ja, Og nu skal I ikke til at skrive get scammed, eller get scammer. Fuck dig. Det er for videoens skyld. Det er sådan, at I kan få noget dejligt materiale at kigge på. Jeg er ikke givet yes. til at cut det ud, fordi ja. Yes, mig og Sky, vi er nogle dårne røvhuller, så ja. Exposed. Ja, men lad os lige hen og kigge på, hvor Sky han højst sandsynligt kommer til at bo henne, tænker jeg. det var Hans en rigtig familie. god idé. Ja, og det er sådan, at du kører bare lige ud af landevejen her, og så her i luksusområdet, og så tænker du, det vi kalder det for strandvejen, fordi det er altid sådan en luksus, Ja. siger vi. Så kører vi lige hen her, og der er lige et hospital derovre, hvis man bliver syg eller noget. Yes. Så man lige på, Men, alle de luksushuse her. Så Men, lige, prøv at se, der var lige en admin, der boede derinde, og så tænker man bare, what? Unity Og der er test. en mod, der bor derinde Ja, her. og Damn, det er bare helt, hey Sky, helt vildt. Men så prøv at se, kom vi herover. Ja. Sky, vi har glemt noget. Nej, hvad? Vi har glemt at informere folket om, at jeg rent faktisk er mod på FV. Ja, han er mod på FAC. My god, nu er der du skal lige sætte dig i bilen. Mip, han er simpelthen mod. Jeg er mod på FV, ja.
Han bor også i sådan et luksushus. Ja, det Så der det er hus, endnu vi en lige grund var til, i. at vi går på se en lækker bro her. Hvem kan ikke lide lækre broer? Ja, jeg elsker broer, det er så dejligt, altså. Ja, så kan man lige herop, og så vender man lige her. Og så er man bare sådan YouTube Avenue. Og så er man bare sådan oh god, skal man sådan en YouTube, og han skal da bo her, lige her. Og Det er det så også nok højst sandsynligt her, Sky kommer til at bruge, men Ja. Sky? Ja. Hvordan bliver det egentlig med din familie? Har du bestemt det nu, om du vælger nogen, der joiner, eller er det bare nogle af dine venner, der skal med, eller hvordan har du tænkt, det skal være? Jamen det er jo lige det, altså jeg tænker, at først og fremmest, at det er venner og sådan noget, der kan joine, altså kun aktive personer herinde, Ja. der kan join. Og så kan det godt være, hvis der er plads, så kan vi hive nogle af jer, der sidder med ude og kigger på lige nu. Kom ind, men det skal I ikke lige skrive på denne video, at I gerne vil join. Det laver jeg en video om, hvis I ikke får mulighed for at kunne joine, og være så heldig at gøre det. Hvad så har du så tænkt dig, at for at få din familie i level, sådan noget, at folk måske donerer lidt og er aktive og alle de der ting, Jamen, skal jeg har være, jo selvfølgelig et lille krav om, at folk, der skal være med i mit lille familie her, er der selvfølgelig i hvert fald en lille smule aktiv, måske en lille smule mere end mig. Jeg er måske ikke lige... Jeg er aktiv, men... Sky er en meget person, som har meget travlt med at lave diverse videoer fra forskellige server og... Ja, Yes. så det er ikke lige altid, jeg han. Det kan man godt sige. Og Man må da gerne være lidt aktiv herinde, og lige gerne donere lidt en gang imellem til familiekassen, i stedet for at det kun er mig, der lige skal gøre det. Og så skal jeg kunne trust jer, så ikke bare lige hive alle de penge, jeg lige sat ind i den, så... Og Det er sådan lidt nogle krav der. det kan også være, at jeg måske har nogle venner, eller nogen fra min YouTube-kanal, jeg måske også er der på et tidspunkt. Dog ikke lige nu, for jeg har ikke mere plads i mit hus, så... Ja, fordi han har jo også en familie. Hvad hedder den egentlig? Lewandowski. Lewandowski? Ja, Jeg synes, jeg har hørt det Lewandowski før. kan vi kalde det. Ja, Ja, jeg synes, Lewandowski er en fodboldspiller. Nå ja, det. Jeg kan ærligt talt ikke huske, hvem det er hvor det er, han er fra. Nej, men det er en fodboldspiller. Er det ikke Schweiz eller sådan noget? Tror jeg det Og jeg er. har hørt det før. Han er sikkert en del professionel, ellers så hører jeg ikke om det. Jeg er ikke den der fodboldperson. Nej, men, det er jeg heller jeg ikke. har hørt ham der før. Ligesom jeg hørte om Han er verdensklasse, altså han er vild. Han er bare legenden over legender, altså. Nu skal du ikke skabe alt for mange diskussioner i chatten, fordi nu så er der sikkert nogen, der kommer dernede. Nej, det er simpelthen Ronaldo og Messi, der var de bedste. Ronaldo og Messi, de var også gode, men jeg synes bare, at de er blevet for gamle nu, og så begynder deres niveau at falde lidt for meget. Men altså, ja, vi skifter emne, vi gider ikke se folk diskutere om det i chatten. Vi spiller frihed, og det er rigtig hyggeligt jo. Sky? Bilen her, ja. Det kunne da være, prøv lige at vende om. Prøv lige at køre tilbage mod lufthavnen. Yes. Jeg tænkte, for delen da, det gør næste der. Jeg tænkte, det kunne da være, at vi skulle vise folket, hvordan C-blokken ser ud, eller der, hvor man får, det ved jeg ikke. Har du været der, Max? Jamen, det har jeg da. Det var faktisk du også med på den her. Og det er der faktisk rigtig mange, der spørger mig om, i hvert fald, når jeg spiller herinde. Hvordan får man glowstone dust, som er rimelig rare herinde, som du selv er rimelig godt for? Jeg mener, det er 125 per styk. Ja. Og lige i går for eksempel, der skaffede jeg næsten en stack på en tur herovre. Jamen, kan vi overhovedet nu? Ja, det kan vi. Man kan komme ind mellem 15 og 19. Der står godt nok mellem 15 og 20, men det er jo sommertid, så uret det går en time tilbage. Ja. Så det koster, man skal købe en billet her, og man skal have enten være legend eller have klaret, in prison, altså normal prison på FV. Så det vil sige, man skal have 10 millioner derinde, og så kan man bruge den her. Jeg tænker, det bliver måske ikke lige i dag, vi viser det, men nu det kan være, der kommer en video snart Ja. op med, hvor vi tager til C-blokken og til det der Candyland. Ja, hvor generelt bare gode ting, som I måske i kommentarerne godt kunne tænke jer at Nogle lære gode om. tips til, hvordan I kan tjene hurtige penge herinde. Udover at tage sin kids hverdag, som jeg lige min mor og jeg selv også lige skal. Ja, jeg havde lige en time cooldown på, så jeg kan desværre ikke tage dem endnu, men Jamen, jeg tror måske godt, jeg kan tage mine. Jeg havde vist en dag i går tilbage, så jeg tror måske, jeg kan tage det nu, men jeg er ikke helt sikker, så vi skal lige have noget tjek. Jeg har faktisk valgt at tage min tekstpack af i den her episode, fordi der er så mange, der spørger mig om, hvilken tekstpack jeg spiller med, og det er som sagt min egen, og det er ikke en, jeg lige releaser her. Nu skal jeg så lige tilføje, jeg spiller med SkyMaxes også, så nej, jeg giver den heller ikke ud til nogen, det er SkyMax privat. Det er kun mig og Myb, der er sådan bruger den og har den. Jeg har kun fået den, jeg skal nok lave en update omkring, hvornår den bliver released, og alt det der fisk der. Det eneste jeg kan sige, det er, at jeg synes, det er en rigtig god tekstpack. Jeg er glad for den i hvert fald.
Ja, og synes, vi den har er også fundet fed. lidt fejl og sådan noget. Okay, jeg kan ikke tage min kit OP eller noget, det har jeg ikke tid til. 49 Men jeg kan tage minutter. min Legend. Jeg Ej, kan tage min Legend kit. Det er Tilt Sky, 49 minutter. Er det nu, man lige skulle visitere Sky, bare lige for at få monetos? Er det nu, du bare gør det? Nej. Jo, prøv at gøre det. Nej, fordi du har lagt dem i din PV. Jeg er jo ikke idiot, vel? Nej, nu skal du lige høre, hvor meget jeg lige blev scammet. Hvad? Ja, prøv lige. Prøv at se, I kan se i chatten her. Du tog dit kit. Kigger vi i inventoryet. Er der noget der? Ej. Nej. Get scammed. Get scammed. Ej. Der er endnu mere scam. Hvor er det Endnu mere til? scam på Freakyville. Det er det, jeg siger. Men I skal Ej. stadig tjekke server nu. Fordi Ja. det er bare mig, der er. Altså, Se, det, gør det forkert. jeg vil våge og... Ej, det må jeg hellere lade være med at sige, fordi så er der bare nogen, der diskuterer med mig igen i min chat, så det må jeg hellere lade være med. Men altså, jeg synes, det her det er en af de bedste sat server op i Danmark, i forhold til, hvor god man skal være til plugins, og Jamen, hvor godt det egentlig er bygget tingene og sådan noget. Jeg synes, det er den bedste server i Danmark. Så sådan overall er den bedste server i udlandet, og ikke i Danmark. Det vil jeg så sige Hypixel. Ja, helt sikkert det er Hypixel. sjov game mode, som jeg godt kan lide der. De har jo masser. Men jeg selvfølgelig også ligger op en gang imellem på kanalen, som I måske har lagt mærke til. Yes, til det kunne også være, vi skulle lave det i fremtiden. Noget Ja, Hypixel. det bliver noget skraver, og så er der Murder Mystery, et eller andet Bedwars. Det kan være alt det andet. Men det var vist det valgt for den her video her. Yes. Vi kører lige til ned til Myps dejlige hus og lige foran Så god kan vi da lige udsigt. stå os op på altanen lige og... Jamen, det er jo lige noget god udsigt. Ja, Max han kører jo som en... ja, ja, det er jo... Kom. Der var der ikke nogen, der har set. Don't do this at home, we just did. Lad være med det. Ikke gør det der. Det er der også mulighed for, at man kan få band for op, hvis Ja, man... det skal jeg ikke gøre. Det er jo kun fordi vi ikke lige... Ja, der var en af mine venner, Hej Hubiti. Det er en af mine familiemedlemmer. Ja, han har så også været forbryder, men han har så bare også blevet politimand, som man ikke kan få en ski af, men... Det er kun det bedste. Men Kig den anden vej. Kig ud over altanen. ja, okay. Fordi vi gider ikke lige have det der bygnings... Noget derom. Ja, så kommer Hubiti igen. Det var også... Det gjorde han også i sidste. Ja, han er en lille... Der kommer man også lige der i slutningen. Det er typisk Hubiti. Ja, det er typisk Hubiti. Men I må da gerne lige huske at smide et lille like der. Husk 100 likes, så skal der lave et eller andet specielt herinde. Ja, smid en lille comment om, hvad et familienavn til mig. Jeg ved ikke, skal I skrive en eller anden comment på din video? Jeg tænker, hvis folk synes, der er noget, der er galt med min kvalitet eller noget, så må de gerne skrive det, hvis der er noget, der er i vejen med i videoen. Så skal han nok så skal jeg se, om jeg kan fikse det til næste video eventuelt. Ja. Og så også eventuelt, hvad I gerne vil se, altså fra FV eller fra Hypixel, det vil jeg også gerne have idéer til. Så jeg vil helst lave det, I godt kan lide at se, så... Yes. Og så tænker jeg... Laver du ikke lige Durban der? Ja, det kan det godt lige. Ja, der kan I se Durban, se det der. Bare kom op igen. Nå, men udover det, så ligger jeg et link til Skymax's YouTube-kanal. Ja, link til MIP, og så kommer jeg også op på skærmen her, og så ses vi bare i næste video. Hej hej. Hej hej.